Yes. Super, her vil vi præsentere vores Stuff & Donner, som vi bruger til at give støttestrømpe på. Vi bruger den til at give støttestrømpe på og at tage støttestrømpe af igen. Det er vigtigt, at de røde striber er ved siden, fordi de giver noget modstand, at den ikke rutscher af med det samme. Vi starter med at trække strømpen over og at lægge vægt på, at man lige kan se en lille smule af det røde. Det er vigtigt for vores placering senere af strømpen. Så ved det, vi har den, så tager vi den her pude, ruller den over, og så kører vi den lige så stille op. Så vi har en rigtig god pude rullet sammen. Så tager vi handskerne på, til i tilfælde, at der er noget, vi skal rette senere hen, vi giver dem på. Så sætter vi os ned og beder beboeren om at løfte sit ben. Og så er det vigtigt, at vi er opmærksom på, at tæerne kommer godt ind, inden starten af strømpen rammer, så den virkelig sidder godt. Så hælen skal være bagved, og så kører vi lige så stille op. Og når vi så har kørt den op, så kan vi lige med hjælp af vores handsker lige rette det sidste for oven til, så den virkelig ikke har nogen folder. Yes, og så sætter den på plads. Og lige sådan kan vi bruge den her pude til at også tage strømpen af igen. Ved at vi kører puden op, trækker strømpen over, og så kører lige så stille tilbage.